Hej, Lasse fra Private Jet Partner. Vi står her ved Citation XL, som er et utroligt populært fly i den her kategori, der hedder Super Light Jet. Der kan sidde 8 passagerer inde i kabinen, og vi har en rækkevidde på omkring 3.500 km. Så om du skal til Milano, eller Stockholm, eller til Malaga, eller Nordafrika, vi flyver også Rusland, så er det her en rigtig, rigtig fin maskine til de her ture. Den er relativt billig, og det er et af de mest solgte privatfly. Så er vi inde i kabinen i Citation XL. Som vi kan se, så har vi her i midten det, der hedder en club seat, hvor man sidder med borde og vendt mod hinanden. Og bagerst i kabinen har vi 2 enkeltsæder, et i hver side, som er vendt fremad. Og allerbagerst, der er der flushing toilet, som det hedder. Og heroppe foran, der har vi en sofa, en 2-personers, så der kan sidde i alt 8 passagerer her, og så er det det, der hedder stand-up cabin. Nu er jeg lidt høj fyr, men ellers så kan man stort set stå oprejst og bevæge sig rundt, hvis man har lyst til det.